alle sammen. I den her video, som så er min første video, vil jeg lige forklare, hvad min kanal sådan kommer til at have af videoer, og hvad jeg sådan har tænkt mig at lave på den. Og forklare lidt om mig selv, så I kender mig, inden jeg kommer til at lave en masse videoer. Men jeg har i hvert fald selv glædet mig rigtig meget til at begynde at lave videoer. Det er noget, jeg længe har haft lyst til, men har ikke rigtig haft tid. Altså, min kanal, det bliver nok lidt mere en beauty-kanal og sådan. Der kommer nok en hel masse forskellige videoer. Så ja, der er vist ikke rigtig andet, jeg kan sige om det. Men I kan jo selv følge med og se, om det er noget for jer. Og lidt om mig. Jeg hedder Cecilia. Jeg er 12 år, og så går jeg rigtig meget op i Instagram. Jeg elsker Instagram. Jeg kunne ikke leve uden. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kan sige. Jeg er mig. Ingen andre. Så, men I vil følge med, og så se de videoer, jeg kommer til at lave. Men vi ses i hvert fald i mine næste videoer. Hej!